sidder jeg med en hel masse ting, som skal være færdige til reformationsjubilæet. Så det skal helst være færdigt her inden jul, meget af det. Jeg er blandt andet bidrager til et stort tema, vi laver på danmarkshistorien.dk. Og så sidder jeg sådan mere forskningsfagligt og redigerer en antologi færdig sammen med Bo Holm fra Teologi, som er skrevet af medlemmer fra vores forskningsenhed i reformatorisk teologi og konfessionskultur, hvor vi undersøger reformationens betydning for den danske samfundsudvikling. Det er jo et rigtig svært spørgsmål, fordi de fleste af os ved jo grundlæggende, om ikke kun så mest noget om det, vi forsker i, og det regner vi jo med, vores kollegaer ved. Men jeg har en lille, inden for mit forskningsfelt, har jeg en lille nicheinteresse i håndarbejde og håndarbejdets betydning som sådan kulturting gennem tiden. Jeg har haft en mormor, som har lært mig utrolig meget håndarbejde, så jeg har sådan en fornemmelse af, hvad håndarbejdet betyder, og det har affødt sådan en interesse for, ikke noget jeg selv forsker i, men bare sådan en interesse for, hvad betyder forskellige typer af håndarbejde egentlig, som indgang til at forstå kultursamfund. For eksempel, at når kvinderne i de nordatlantiske fiskersamfund sidder og strikker trøjer med bestemte mønstre, så gør de det også, fordi så har de deres eget mønster, og når fiskerkutterne så kommer ind igen, så kan de hurtigt se, om deres mand og deres sønner har overlevet den her fisketur, om de er med tilbage. Jeg vil gerne spørge dig, Nina, om hvilken indflydelse har reformationen på den måde, som fester afvikles og festivistasser forstås på? Sker der noget afgørende med reformationen i forhold til den måde, vi mennesker holder fest på? Ja, tak for spørgsmålet, Anders. Et yderst interessant og jo også meget relevant spørgsmål i forhold til at forstå reformationens betydning. Jeg må så også sige, at det er ikke det, jeg ved allermest om i forhold til reformationens betydning. Og ligesom mange andre ting med reformationen, så er det jo nok vigtigt først af alt at slå fast, at der er grænser for, hvor meget ting ændrer sig lige med det samme. Det er en lang proces. Noget af det, der ændrer sig hurtigt, kan man sige, det er kirkens indretning. Så med reformationen og lukningen af klostrene følger også en lukning af en hel række kirker. Så hvad skal man sige, kirkernes og religionens, det fylder i bybilledet, og dermed jo også det, de religiøse fester fylder i bybilledet, ændrer sig. Og de religiøse fester ændrer sig også i og med, at man ikke, som i den katolske kirke, fejrer alle helgendagene. Så der bliver langt færre religiøse højtider, der skal fejres. Men de store højtider, som er så af dem, hvad skal man sige, man fokuserer på at prioritere i den katolske kirke, bliver fejret lige så meget, som de gjorde tidligere. Og så er der jo alle de private fester, som måske i virkeligheden var dem, du også spurgte ind til. Og der tror jeg såmænd måske ikke, at reformationen ændrer så meget. I hvert fald kan vi se på en hel række forordninger, der kommer i løbet af 1600-tallet omkring luksus og luksusforbrug, at kongen gør så mange anstrengelser for at regulere, hvor mange gæster man må have med til barnedåb og bryllupper og begravelse, hvad man må servere, hvor mange retter. Og det viser os jo, at det stadigvæk har været vigtigt for folk at skabe sociale hierarkier og vise, hvem de var gennem de her fester, og det har man på en eller anden måde været nødt til at regulere. Og så er der jo mange af de fester, der har præget, hvad skal man sige, bybilleder og så videre, som har en lang tradition, som rækker tilbage fra før, altså nogle førkristne kulturelle traditioner, solfester og høstfester, og som bliver på en eller anden måde bliver indoptaget og udviklet i de kristne traditioner, og de ændrer sig selvfølgelig over tid, men hvor meget de lige ændrer sig på grund af reformationen, det vil jeg nok være tvivlende overfor. Jeg vil gerne sende stafetten videre til Lotte Meinert ud fra antropologi. Jeg ved, at hun arbejder i en række konfliktfyldte områder og laver feltarbejde i Afrika. Og jeg vil gerne spørge, hvad hun gør sig overvejelser i forhold til risikoelementet i arbejdet. Både i forhold til hendes egen sikkerhed og i forhold til, hvad betyder det at arbejde i et risikofyldt område for den forskning, man kan lave.